skole i dag? Ja. Har du haft en god dag på arbejde? Ja, det har jeg. Så skal vi til Brillemanden. Kom ind. Hej. Hej. Er du her, mor? Ja, det er helt fint. Ja, du skal have et tjek her. Så jeg vil bede dig om at sætte dig den stille derovre. Ja. Så stiller du dig der. Ja. Så siger du bare, den driller lidt. Så siger du bare, hvad det er, jeg peger på. Jeg har brækket mine fingre, som du kan se her. Ikke på. Rigtig godt. Et hav. Jeg har lyst. 3. Det er rigtig godt. Hvorhen er det? Et eller andet sted. Er det her? Skoven. Hvad siger du? En skov. Nej. En hat. Hvad? En hat. Det er rigtigt. Ja. Et rådyr. Et hvad? Et rådyr. Det er ikke rigtigt. Nej, Du må lige prøve det. Det er rigtigt. du skal være god. Nu skal det frem med kassen. Ses, Trine. Ses hjem. Tak for i dag. Vi ses med det. Se mig i dag. Ja, min skat. Det var da noget godt noget, vi fandt ud af. Hej. Velkommen til Timmy og Johnnys Brillebar. Hvad skal du være, du? Jeg har været ved øjenlægen. Ja. Og Nå, ja. Hvad har vi fået her? Vi har fået sådan nogle flotte briller herover. Var det runde, du søgte? det var runden, ja. Det var runde. Vi har et kæmpe udvalg af klub. Det har vi jo så Vi ikke. kan jo vise dig de her lækre baller. Jeg kan jo lige vise dem på. De sidder lige som det skal være der. Det er fedt. Er det pænt? Det sidder perfekt godt. Hvad koster så nogen? Jeg vil sige et pund. Et pund. Et pund. Så hvad er det? You got the credit? Hvad er Credit det, card? hvad er det i danske? Jeg vil sige, det er en tiger. En 10. Det er rigtig høj klasse. Det vil jeg rigtig gerne. Okay. Vi har vores automat her. Bare kom det igennem. Tak. Tak da. Jeg skruer lige her. Skruer lige din kode. Skal lige trykke der. Sådan. Ja, tak. Kvittering. Ja, ellers tak. Okay. Vi ses. Hej. Det var nogle flotte briller, vi fandt ud af, at du skulle have, min skat. Det var virkelig flotte. De var også dyre. Ja, de var meget dyre. Men bare du blev glad. Så, nu skal du i skole igen. Vi ses. Ja, vi gør. Vi ses, min skat. Vi ses, bror. Lille brille, mand. Ja, men det er fucking bøsse, mand. Brille, mand. Hvad så, brille, mand? Ja, mand. Lille brille, mand. Pikhul! Hvor lader man? Jeg tror, han er lille brille. Ja, Vi er bare de seje, den her klasse. de er bare så seje. Fucking lille Jeg er brille. ham der med her omkring. Skal du ikke spille bold med drengene, skat? Jeg ved det ikke rigtigt. Jo, det skal du. Drenge, Jeppe er med!